kommet nu? Velkommen til Aloy. Tivoli i København. Nej, i Norge på Nøtterøy. Ja, goddag. Mit navn er Birte Mogensen, og jeg ringer fra Tivoli i København. Du har hørt om Tivoli? Ja. Hæ? Tivoli? Lidt sådan au pair, det har du vel hørt om. Ung pige i huset, som kommer og jobber lidt. Ja. Pik, som kommer jobbe. Hørte du det? Hørte du det? Ja, nu skal du høre her. Vi skal på en lille turné i Norge i næste måned, og eftersom Tivoli betaler os dårligt, så var det, jeg tænkte på, om du muligvis kunne være interesseret i at få lidt hushjælp en dag eller to. Ja, kanskje. Ja, hva er prisen på det her? Ja, men det vil nok koste lidt ekstra, men du får fuld valuta for pengene, så det er vel det, du vil have. Ja, det ser jo hyggeligt, ja. Ja. Men ingen trænger at vide noget om det. Er du helt sikker på, at vi ikke kan finde ud af noget? Helt sikker på. Nu vidste jeg Vær så snil. Jeg skal gøre alt for dig. Alt du vil have. Det ser ikke godt ud. Ja. Jeg er 20 år og blond og ser vel ganske normal ud. Lidt sød, tror jeg. Det kan du vel lide. Ja, nu må du komme ud. 20 år. Hvad Er der er noget det? specielt antræk, du har, skal tage med? Eller måske vil du have, at jeg tager lidt legetøj med? Kom som du er. Men du, jeg stikker ind om i næste måned, når vi kommer. Måske ombestemmer du dig, når du ser mig. Det er nok ikke. Det er nok ikke. Ja. Jo. Hvad Du ligger måske gutter? Hæ? Gutter? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Kan du da ikke lide dig som piger? Hæ? Du ligger måske gutter? Nej. Måske Kan du da ikke lide danske piger? Danske piger, det er piger. Jeg så det dumt. Jeg har boet i Det er Norge. vist en lille grisegud. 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 Er der en til at tage sig? Jamen, det koster meget. Jeg gør i grunden det meste. Er der noget specielt, du er interesseret i? Nå tenker jeg, hva ofte er sånn? Jeg dame. Grei dame? Jeg pige. Grei pike! Okay, vi ses. Er det godt?